er det, hvis der kommer igen her, og vi starter lige hårdt ud med et sindssygt raid attack, der hvor vi stort set ikke har noget forsvar. Så ja, så det er jo bare skørt. Det eneste vi har, det er lidt tårn hernede. Det er skrald tårn. Så ja, så kom derover. Pips. Gutter. Alle der kan slås, kom herover. Kom herover. Alle der kan slås, kom herover, fordi det kommer til at gå ned nu. Det kommer til at... Okay, jeg har lige loadet spillet sådan til at optage. Og så er vi bare i gang. Battle. Okay. Men okay, lad os lige få styr på det her. Fokus fire. Har vi mistet nogen? Vi har mistet nogen i hvert fald. Taru har mistet. Oh god. Humans been killed. 3. 4. Det er fint nok. Vi har gjort det. Har vi ikke? Tror vi har gjort det. Okay. Vi har gjort det. Men velkommen tilbage til det, som... Er vi ikke færdige? No alert. Open all gates. Er vi ikke færdige? Er der flere raiders, eller? Nej, vel? Var der det? Okay, vi har gjort det nu. Der er mulighed for at flere raiders. Vi har gjort det nu. Velkommen tilbage til potentielt sidste afsnit. Jeg regner med, det bliver sidste afsnit af New Dawn of Man. Dawn of Man. Jeg blev ved med at tro, der skal hedde noget med New. Det hedder Dawn of Man. Og velkommen tilbage til formentlig sidste afsnit, fordi vi er tæt ved færdige. Vi mangler kun unlock steelmaking og baking. Vi mangler at lære bag og steelmaking. Og så har vi gjort det. Så jeg går ud fra, at det her bliver sidste afsnit. Men jeg vil bare lige sige, at det her har været en super fed serie so far. Jeg håber, I sagt på sidste afsnit her. Fordi det her har været rigtig, rigtig sjovt spil. Det er lang tid siden. Vi har haft sådan en fed citybuilder på kanalen. Og citybuilders er et af mine absolut yndlingsgenre sådan generelt. Jeg er vild med dem. Jeg også, da jeg startede med at lave YouTube-videoer i sin tid, der var det også en citybuilder, som var et af de første spil. Som vi spiller nu, kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvad det hed lige nu. Men det lignede meget det her. Hvad pokker var det nu, det hed? Det havde været fedt, hvis jeg lige kunne huske det, ikke også? Det kan jeg ikke huske lige nu. Det er også lige meget. Vi er tilbage igen. Lad os få et overblik over, hvad vi har ressourcer, og hvor vi kunne sætte ind for at få flere. Fordi vi har en del iron ore, men vi har masser af bloomeries i gang. Vi har masser af kul også. Så hvad har vi som... Hvordan kunne vi få det her til at gå stærkere? Skal vi virkelig have flere bloomeries? Det tror jeg ikke. De er alle sammen prioriteret. Jeg tror bare, det er et spørgsmål om, at de lige får plads til at arbejde med dem. Og så dem med blacksmith. Jeg tror godt, vi kunne bruge en blacksmith mere, fordi vi har iron sådan på lager. Og alligevel ikke, vel? Alligevel skulle vi måske i stedet for hellere bruge noget af tiden på at opgradere nogle tårn. Det her tårn for eksempel. Upgrade to guard tower. Det koster alligevel... vi kommer til at skulle bruge sygt meget jern. Hvis vi skal bruge flere folk, skal vi bare bruge jern. Masser af jern, okay. Men spillet er stoppet med at crash. Det crashed helt vildt, dengang vi var i bronzealderen, fordi man skulle have tin. Så tin får spillet til at crash. Men det crasher ikke for mig mere. Det er super. Der er masser tilbage der. Vi har også en herovre. Der er også masser tilbage. Vi kan ikke sætte dem til at blive prioriteret på en eller anden måde. Det tror jeg ikke, vi kan. Vi har masser af plads, så der kan bare komme flere folk. Vi har masser af plads, vi har masser af mad. Der kan bare blive ved med at komme flere folk. Men jeg tror, vi skal gøre plads til flere jernminer. Vi skal have plads til mere jern. Vi skal have mere jern. Den har... Det kan ikke passe. Vi har tre jernminer. Jeg kan ikke forestille mig, at det er det, der er issue i hvert fald. De her bliver prioriteret til at lave stål. Jeg kan ikke se, at vi kan gøre det hurtigere. Jeg tror ikke, det hjælper med flere blumys for eksempel. Jeg kan ikke forestille mig, at det gør. Men jeg siger, hver gang vi har... Hver gang vi har noget jern, så lad os opgradere nogle af de her. Den her mangler 3 jern for eksempel. Hver gang vi har, så lad os opgradere nogle af dem her. For vi skal opgradere flere vægge. Vi skal opgradere flere guard towers. Stille over. Har vi opgraderet 2 heroppe virkelig? Okay, så det her sted er ret sikkert. Wow, det kommer til at være sygt sikkert, det der sted. Jesus Christ. Vi har 3 megaliths. Skal vi ikke? Har vi gjort den klar til transport? Der er en ting, jeg godt kunne tænke mig at teste. Det var det her, vi har hugget med. Er det herovre? Der er et eller andet sted, vi har hugget sådan 3, det her år. Vi har hugget sådan 3 megaliths herovre. Jeg kan gøre dem klar til transport, men hvis vi nu sætter dem til at blive brugt, gør de dem så selv klar til transport? Det kunne jeg godt tænke mig at finde ud af. Jeg tænkte mig at bygge et monument herovre. Trailers arrived, det var da det fint. Skal vi ikke bruge lige en øjeblik, det kan være, vi skal lige om lidt. En dolmen. Fordi, altså, der er ingen grund til, at alle de her er inde i vores by. Herover, det er jo et helligt område for os. Det er her, der har været en stor skov, som har feedet en stor del af vores udvikling. Den her skov herover.
Hvordan ser det dyrmæssigt? Ser det super ud, så vi kan godt slagte nogle af dem der, kan vi? Godt slagt løs der. Slag, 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 slag. Easy peasy, alt det der. Sådan. Nemt. Og så lad os få, vi skal i gang noget mere træfældning. Kunne vi godt bruge, fordi vi bruger ret meget wood lige nu. Så jeg laver det til kul. Sådan der. Så det er alt sammen i gang. Det er alt sammen i gang, vi skal bruge kul til at lave vores jern, ikke også? Så det er alt sammen i gang. Hvad har vi? Vi har 8 knowledge points. Vi skal bruge 12 for baking, som jeg tror går ud fra. Og synes at den næste. Det også den koster 12, så skal vi bruge 30 til steelmaking. Alright. Alright. Så jeg ved ikke helt, hvordan vi nemmest... Det er lige meget. Jeg ved ikke, hvordan vi nemmest farmer de her ting. Men jeg tror for eksempel ved at... Og jeg ved godt, det kan I sikkert ikke lide. Men at jage de her heste. Hver gang vi jager, så får vi også knowledge points. Når vi jager 10... Når vi har dræbt 10 hester for eksempel. Det tror jeg ikke, vi har haft endnu. Så får vi nogle knowledge points. Og hvad er det der? Wolf, den jager vi også. Vi skal bare jage løs. Vi skal jage løs wild donkeys. Fordi lige snart vi jager en masse, så får vi nogle flere knowledge points. Alright, population 125. Det betyder, at vi får 3 knowledge points, og det betyder, at vi kan købe næste technology. Click to unlock baking. Nice, nu kan vi lave en ovn. Nice, det betyder, at vi kan skille os af med de her dumme bål. Jeg har sat den til at bygge, så vi har 3 af de her nede, så vi kan få i gang i sådan en super effektiv madproduktion. Jeg gør sådan set bare klar til at udvide sådan helt vildt, så på et eller andet tidspunkt, forhåbentlig, kommer vi op på de 170 her, og så bygger vi bare flere huse. Det kunne også være, at vi skulle arbejde lidt med og skabe noget mere sikkerhed over. Nu har vi det her ene tårn her, det er selvfølgelig super. Det kunne godt være, at vi skulle arbejde med at skabe lidt mere sikkerhed over. Måske noget walls eller sådan noget. Det kunne godt være, det vi skulle måske. Det koster bare sten. Vi har masser af sten. Traders arrived. Har du noget fedt? Har du noget fedt til os? Vi vil gerne have det her. Composite bows. Kan ikke lige se, hvad vi skulle bruge dem til. Det her. Har vi noget skrald, vi gerne vil af med? Det kunne for eksempel være bronzespyd fra bronzealderen. Bronze sickles. Det er ja, vi har gjort det. Kan vi lige få, kan vi få en også? Yes, kan vi få den også? Yes, sir. God handel. God handel. Han har gjort det. Alright, så tanken lige nu er, at vi skal gøre plads til at udvide. Vi skal udvide, så bliver flere folk. Og så skal vi bygge de oven, vi lige har fået nu. Jeg ved ikke, om det kan godt være, det er alt for meget med 3 vandmøller. Men jeg gør sådan lidt bare klar til, at vi kan få sådan en stor produktion i gang på et eller andet tidspunkt, når det bliver nødvendigt. Fordi lige nu, vi har stadigvæk masser af... Okay, så meget mad har vi faktisk heller ikke. Kan godt være, at vi ender med at skulle have flere marker. Dumme æsler. Kom her. Skal jeg vise jer, hvem der er boss, mand? Vi er lige nogle æsler. Men vi har masser af ressourcer. Vi har masser af stof. Lad os prøve at kigge på den nye ovn. Baking unlocked. Build. Production. Ovn. Vi kan bygge ovn. Den ser lidt nedernede. Den ser mega nedernede. Hvor er så godt at have den henne? Det kunne være fedt med 2. Kan vi bygge 2? Vi bygger sådan 2. Så er det tæt ved vores granaries. Der hvor vi opbevarer maden. Så tænker jeg det smart. Og så kan vi vel skille os af med de her bål her. Kan vi ikke? Det er måske smart nok stadig at have nogle bål rundt omkring. Men må det ikke vi kan skille os af med dem så småt? I don't even know. Men som I kan se, så glæder jeg fremad. Så jeg havde gang i et lille projekt her. For at se om de her... Hvor er de henne? Om de her... blev gjort klar automatisk til transport. Og det ser ikke sådan ud. Den her, jeg har testet, selv gjort klar til transport. Det er den eneste, der blev gjort klar til transport. Så de andre her er ikke blevet gjort klar til transport. Så vi kan ikke bruge dem. Så det gør vi nu. Så den begynder vi klar til transport nu. Easy peasy lemon squeezy. Så har vi 7 iron. Så vi kunne opgradere. Jeg tænker, vi opgraderer den her for eksempel. Det her upgrade koster 3. Og den her koster 2. Det er 5. Vi bruger jo hele tiden iron. Altså, vi bruger hele tiden masser af iron hernede på at lave de her tools. Men det er altså fint nok. For vi har en sådan strid strøm iron. Det kunne godt være, at vi lige skulle kigge på, hvor den næste mine skal komme fra. Er det virkelig den derovre? Der er helt vildt langt derovre. Er det virkelig den? Det er det nok, ikke også? Så lad os starte med at bygge en iron ring. Det her. Vi kommer nok også til at skulle bygge en bro. Herover. Det er. Fordi så går de over her. Jeg ved ikke, det kan også. Jeg tænker også, vi gør det nemmere. Hver gang vi ser dem krydse et eller andet sted, så lad os bygge en bro til dem. Skal vi ikke gøre det? De krydser tydeligvis her. Okay, der kan vi så ikke bygge en bro. Der kan vi så ikke bygge en bro. Jeg tænker, hvad for noget? Traders Rift. Der er ikke noget fejl i noget. Der er ikke noget fejl nu. Jeg tænker, det er smart at bygge en bro her. Det er. Sådan den der for eksempel. Der vi går. Så hver gang vi ser dem krydse
vandet et eller andet sted, så bygger vi en bro til dem. Skal vi ikke gøre det? Giver det ikke mening? Det giver sygt god mening. Okay, jeg tror ikke, der er flere nu egentlig. Jeg skulle da lige være herovre et eller andet sted. Nej, hvad? Er du gået... Du er da min ko. Er du gået helt herud? Hvad laver den helt derude? Jeg forstår ikke, hvorfor de går så langt væk, mine køer. Nu stopper det. Det synes jeg tit, de gør, og jeg forstår ikke helt, hvorfor. Men se, nu har vi bygget ovnene. Se på det her. Ovnen har vi bygget, og den laver så to korn om til fire brød. Okay, okay. Så vi kan lave, vi laver sygt hurtigt mad nu. Vi laver sygt hurtigt mad. Men stadig, det går stadig lidt langsomt med at udvide sådan vores settlement. Jeg ved ikke, om vi kan gøre et eller andet mere. Depends on population, buildings and technology. I don't even know. Er der nogen traders? Jeg forstår det ikke helt. Jeg forstår ikke helt, hvorfor de ikke bare kommer. Altså, hvorfor der ikke bare vælter ind med mennesker i min lejr. Vi er ikke stadig kun 126. Det kan ikke svare sig at bygge mere plads i hvert fald. Vi har sygt meget plads til folk. Traders arrived. Hjælper det, at vi bytter noget mere med dem her måske? Vi vil gerne have alt det der. Den der vil vi også gerne have. Iron ting vil vi også gerne have. Den der vil vi også helt gerne have. Så og det kommer til at koste os 38 bananer. 38 bananer, det er ikke noget problem, fordi vi har masser af stof. Vi har masser af stof her. Tag dem der, mand. Tag det der skrald der. Det er. Kan vi få noget mere? 200 for en hest, du må sindssygt. Giv mig den der. Det er fint. Det er altid skønt. Sådan er der. Vi har 9 knowledge points, så der er et stykke op endnu, til vi lærer iron smelting. Lidt spændt på, hvad der kommer til at ændre sig, når vi lærer iron smelting. Altså, hvad skal vi bruge ressourcer for at lave, stål? Eller det er steel smelting, ikke? Det må være steel. Steel making. Så jeg ved ikke helt, hvad vi skal bruge ressourcer for at lave stål. Men jeg har en idé om, at vi måske skal bruge bronze og jern for at lave stål. Men jeg kender ikke lige proceduren. Jeg kender ikke lige proceduren bag, vel? Men det må være noget i den stil. Men lige nu har vi sygt meget plads til, at folk kan komme og være en del af min lejr. Som om de ikke rigtig gør det. Men jeg tænker, de kommer. Okay, jeg har lige opdaget noget ret smart. Jeg har lige opdaget noget ret smart. Gå væk med det der. Prøv at se, hvis man går under manage, så kigger under knowledge progress. Så kan du se, hvor langt du er fra at unlock sådan din næste knowledge point inden for forskellige ting. For eksempel, cave bear, der mangler vi kun at dræbe en, så får vi 2 points. Og deers, der mangler vi kun at dræbe en, så går ud fra, at vi får 1 point, for der står ikke noget. Så det her, det vil lige sætte mig i gang med nu. Det vil, bare lige for at se, om der er nogle lavt hængende frugter, vi sådan lige kan plukke. Ibex, der skal vi have ret mange. Woolly Rhino, dem er der ikke flere tilbage. Mange af dem her er uddøde. Jeg er lige nu ved at jage en cave bear i hvert fald. Og så en deer. Og så må vi lige se, hvor mange deers der skal til for at få den næste. Men jeg tror, det er det, vi skal gøre. Lad os lige se, hvor blev min cave bear af. Den var her et eller andet sted. Er dig? Det er dig. Okay, så cave bearen her, den bliver jagtet nu. Går ud fra. Der kommer nogen af jer den. Og så får vi 2 knowledge points. Ser vi, det sådan fungerer? Jeg tror, det er sådan, det fungerer. Der kommer en deer. Du er ret modig. En mand til en bjørn. Okay, men det, okay. Det er bjørn er bange. Bjørn er bange. Du har selvfølgelig også en bue og sådan noget. Det er 2 knowledge points lige ned i foret. Det er meget smart. Human start of old age. Vi er oppe på 137 nu. Kan vi også have den der, fordi ulvene mangler vi også lidt. Lad os fange den der. Skal vi ikke det? Vi fanger den. Okay, lad os lige se, om der var flere lavt hængende frugter her. Guard tower, den har vi. Brewery. Menhirs, dolmen, tin mines, coal mines, hearth, vi kunne bygge en hearth mere, det er et bål. Et bål med et storage tent, dem gider vi ikke bygge. Okay, så to, okay, lad os bygge 2 totems, ikke også? 2 totems, og et bål, og 3 brønde. Det lyder overskueligt, det giver os lige nogle knowledge point i hvert fald. Okay, så en til gang. Her, spiritual, 2 totems, ikke hvorhenne der er smart at bygge, men vi bygger 2 der. Så kan jeg ikke huske, hvad det er med. Det var et bål. Et bål, ja, selvfølgelig. Det var ikke der. Et bål, blev sagt. Det er. Vi kan altid bare rive dem ned igen bagefter, tror jeg. Sådan den der. Og så 2 brønde. Production. Water production. Eller var det 3 brønde? Jeg tror måske, det var 3 brønde. Det giver mening at have nogle af dem her rundt omkring, tænker uanset hvad. Vores lille by, og jeg er ved at bygge, jeg har bygget lidt mur her. Så de er sådan lidt mere sikre, end de var ellers. Så jeg tænker, de elsker mig nu derovre også. Det er. Sådan den der. Det burde give lidt stof, fordi vi er på 16 knowledge points nu, og vi mangler kun, det betyder, at vi mangler 14. Det betyder, at vi mangler 14 knowledge points, så har vi gjort det. Så har vi unlocket den sidste alder, og hvad der så sker der, det er så spørgsmålet. Det kan være, at vi bare har gennemført det, det kan være, at vi skal, det kunne være fint. Jeg kunne godt forestille mig, når der er den sidste alder, at raid attack, god damn it. Hvor kommer de fra? De kommer herfra, hvad har vi? Vi har et guard tower her. Okay, det var der var et stort problem sidst, at folk ikke været herover.
Prøv at se, hvor tæt også på de er, før vi overhovedet... Kom her. Kom her. Close all gates. Vi har ikke opgraderet den her, vel? Den er opgraderet, den her. Jeg har selvfølgelig set, at her, der er tit angreb. Så der har vi opgraderet en lille smule. Okay, okay. Så kom her. Get to it. Get to it. Oh god. Porten er allerede nede. Fedt, man opgraderet port. Den er allerede nede. Okay, vi mødes her. Vi mødes lige her. Vi mødes lige her. Det her, det er skrald. Det her kommer til at gøre sygt ondt på os. Det her kommer til at koste os rigtig meget. Ræd den der. Oh god. Okay, indtil videre vi kun mistet to, men stadig. Løb nu hurtigere, mand. Hvad sker der? For vader de også bare rundt, som om at der er ingen far på færre. Oh god, vi har mistet 8. Okay, okay. Åndssvage raiders, hvad sker der, mand? Okay, vi mødes lige her. Vi mødes lige her. Dræb ham der, dræb ham der. Dræb ham der, blev sagt. Vi mødes lige her. Oh my god. Vi har mistet alt, hvad der... Vi har mistet sygt mange mennesker. Vi har mistet... Oh god, vi har mistet 20 eller sådan noget til det her. Oh nej. Åh, nej. Hvor får vi bare stryg? Der er 3 tilbage, kom nu. Okay, der er 2 tilbage. Der er 3 tilbage, mener jeg. Humans has been killed. Kom så. Det er godt, det der. Jeg tror, vi har dem nu. Har vi gjort det nu? Ikke mis flere, please. Var det det? Der er stadig nogen tilbage. Der er stadig nogen tilbage herovre. Kom her. Indtag det her tårn. Okay, der er nogen inde i tårn. Oh god. Der er stadig 2 tilbage. Kom nu. Ej, en massakre. Det her har været. Vi har mistet sygt mange mennesker. Det her kommer til at sætte os vildt meget tilbage. Kom nu. Kan vi se, om vi kan gøre det uden at miste flere? Det kunne være fedt. Har vi gjort det nu? Vi har gjort det nu. Oh my god, for en katastrofe, mand. Ej. Vi mistede helt vildt mange mennesker der. Oh my... Oh, nej. Det fungerer ikke, det her forsvarsskøjl, vi har heroppe. Jeg tror, vi prøver at bygge noget andet. Oh nej, hvor var det skrald, det der. Og vi mistede en af old age der. Men det var bare skønt. Ved du hvad? Det er jo bare skønt. Skønt, har jeg siger bare. Skønt. B-E-A, beautiful. Prøv at se, hvad sakre der sker der, mand. Jesus Christ. Alright, vi er et knowledge point væk nu. Det eneste, vi mangler, er at dræbe. Vi skal flække en bjørn. Hvis vi flækker en bjørn, så har vi gjort det. For eksempel den her. Så hvis vi flækker den her bjørn, så har vi gjort det. Det kan også være, at vi gør et eller andet undervejs. Men jeg har plukket sådan alt, hvad der var af sådan umiddelbart lavt hængende frugter. Der var flere, vi godt kunne tage. Vi kunne sagtens bygge 3 bryggerier mere og 4 workshops. Det er ikke noget, der er problem. Men det er nemmere, hvis vi bare lige flækker den her ene bjørn. Hvis du lige, du kunne gøre det. Dig, okay, det bliver ham der. Hende der, det bliver den der. Det bliver Gorak, en gammel mand. Han har ikke noget... Oh god, han har kun et bronzespyd. Han har ikke engang noget jernspyd. Han har ikke engang en bue eller noget som helst. Ja, han er så meget mere død, gør han ikke? Ser du der, lød den væk? Hvad sker der? Du skal jage den! Nogen skal jage den her! Er den? Died of starvation? Altså, hvis I dør af sult, så vil jeg våge at påstå deres eget problem, deres egen skyld, fordi vi har masser af mad. Det var fordi, han glemte at tage en madpakke med. Er der nogen, der sidder og jager den her, mand? Sådan, er dig? Nej, det er et rensdyr. Er der nogen, der sidder og gør noget af den her? Okay. Er det jer to, der kommer der? Er det jer to, der kommer der? Dem der kommer der og har ting til at gøre det? En eller anden har ting til at gøre det. Jeg ved ikke, hvad der ellers skulle være at lave heroppe, så jeg ved ikke, hvad de andre har lavet heroppe. Oh my god. Men jeg tror, det sker nu. De her flækker den, ikke også? De her flækker den. Den dør nu. Den har en bue med. Vi har alt muligt. Sådan nu. Sådan. Den er så tæt på. Han har gjort det. Hunted bear knowledge plus 1. Vi har sådan 30 points. Det betyder, vi kan købe... Iron Age. Steelmaking unlocked. Unlocks the production of steel, which is the best material.
Okay, så der er ikke rigtig noget sådan, tillykke, du nåede noget til sidste del af Dawn of Man. Det, der er ikke rigtig, jeg tror ikke, der kommer til at være nogen slutning på det spil. Men lad os prøve at kigge på Milestone, The Riddle of Steel. Strange is in the flesh that wields it. Okay, fedt. Tak for det. Ja. Har vi gjort det nu, eller? Vi må have gjort det nu. Lad os prøve at kigge på, hvad vi så har fået af nyt stof. Hvis vi overhovedet noget. Her, Blacksmith. Jeg tror det ikke, men vi kigger bare på her. Hvad skal vi bruge for at lave steel? Skal vi bruge kover? Skal vi bare bruge jern? Vi skal bare bruge jern? What? Slut med at lave jern nu. Vi skal bare lave stål nu. Det laver vi nøjagtigt de samme ressourcer. Okay, så det vi gør, er, at vi går ind og stopper al produktion af alt, hvad der hedder jern. Slut med det. Vi skal kun lave stål nu. What we need is steel, man. Det eneste, vi skal lave stål. Så vi laver det på samme måde, som vi ellers ville have lavet jernting. Nu laver vi bare stålting i stedet for. Alright, lad os prøve at lave vores første stålting. Skal vi ikke det? Jeg ved, om der kommer... Altså, jeg tænker, der kommer sådan... Jeg ved ikke engang, om det bliver sværere nu, eller? Altså, der er ikke mere, vi kan købe nu. Et eller andet sted, så vil jeg sige, at vi har gjort det. Vi har gjort det. Selvfølgelig har vi... Der er ikke kommet nogen nye ting, vi kan bygge. Men vi har gjort det. Altså, vi kunne selvfølgelig godt udvide vores, vores by alt muligt. Men jeg synes altid... Jeg synes, vi siger, at vi har gjort det. Vi har gennemført Dawn of Man. Der er ikke mere, vi kan lave nu. Andet end bare blive ved med at spille, indtil vi på et eller andet tidspunkt dør. Eller bliver træt af spillet. Så jeg synes, vi skal slutte serien her. Jeg vil gerne sige tusind tak til alle jer, der har set med. Hele den her serie, det blev til 10 fede afsnit. Så tak for det. Og jeg håber helt meget, at vi kan finde noget mindst lige så fedt at spille på kanalen som det her. Om ikke andet. Så håber jeg, du får en super fortsat god dag. Og håber, at vi ses i næste video.